når min datter kommer hjem. Hej Nå, mor, der var jeg er det jo. hjemme. Ja. Mor, det er fordi, der er Michael Jackson tema over på diskoteket i aften, så jeg må godt tage lov, ikke? Jo, men du skal være hjemme ved midnat, for vi skal over til Gunhild og Erik i morgen kl. 11. Ja, men jeg skal lige nok gøre mig klar. Okay, men skat, du skal altså lige trække uret op, for det er gået ud igen. Hvorfor skaffer du da ikke bare af med det? Fordi at jeg har arvet det fra min mor og hendes mor, og du skal også arve det efter mig. Det gider jeg ikke. Jamen, det kan du blive nødt til, for det vil jeg have. Nu må jeg hellere gøre mig klar. Og mit hår sidder vist fint nok. Den bøjle, den gør virkelig gode ting. Jeg har vist god ånden. Ja, fint nok ånden. Mine tænder er virkelig flotte. Nå, hvad skal jeg tage på? Den der, den er flot. Så. Mor, jeg tager dig over. Okay, hvor er du smuk. Tak, mor. Nå, men så må du godt nok have en rigtig hyggelig aften, min Tak, mor. Hej, hej. Hvad skal du have? Bare en drink, tak. Okay. Mixer? Ja, tak. Yeah! Og han er lækker, ham derovre. Sådan! Men han har en kæreste. Go! Yeah! Det er skide godt, det der. Han er virkelig lækker, men han har en kæreste. Så jeg sætter mig bare herover. Og jeg elsker den her sang. Ja, det gør jeg også. Jeg går lige op og sætter mig ned. Okay, jeg venter her. Hej. Hej. Har du lyst til at danse? Du har jo en kæreste. Nej, der er bare folk, der tror, at vi er kærester, men det er vi altså ikke. I kysset. Ja, hun tror, vi er kærester, men jeg er ikke det hende. Helt sikkert. Det er rigtigt, jeg siger. Okay. Gå glip af en dans med en lækker fyr. Har du lyst? Ja. Kom. Du har smukke øjne. Tak. Så finder jeg bare en anden kæreste. Jeg kysser bare ham der. Du var utro. Vi kom slet ikke sammen. Jo, vi gjorde. Vi kyssede hinanden. Du er ret lækker. Tak, men jeg kommer sammen Okay, det er slut. Hey, hvad sagde du til min kæreste? Jeg sagde bare, hun er lækker. Slap, det skal du ikke sige til hende nogensinde igen. Kom. Du er min store kærlighed. Og sådan endte det med, at alle fik en lykkelig slutning.